Her er Jørgen. Jørgen arbejder i et forsyningsselskab og ved alt om, hvordan vandledningerne, pumpestationen, kloakkerne og brønddækslerne har det. Her er Jørgens chef. Han vil også gerne vide, hvordan vandledningerne, pumpestationen, kloakkerne og brønddækslerne har det, for så kan han blive bedre til at forudse, hvilke dele der skal skiftes, før de går i stykker. Så når Jørgen er ude i marken, har han papir og blyant med og noterer det hele ned. Tilbage på kontoret skal Jørgen nu finde ud af, hvad det var, han skrev. Hvad står der her? Hvor var det nu, jeg var, da jeg skrev det? Er rustpletten der blevet større end sidst? Det kan gøres meget lettere. Smart Inspect er en simpel måde at registrere dine inspektioner eller eftersyn digitalt. Det behøver ikke være brønddæksler. Smart Inspect kan registrere alt lige fra skrald på gaden og wifi-dækning i hjørnerne til om nødudgangen nu er spærret eller ej. Smart Inspect kører på din mobil eller tablet, og du behøver ikke engang være online. Hjemme på kontoret laver Jørgen sin egen formular til inspektion af brønddæksler i Smart Inspect. Han trækker et tekstfelt over, en ja-nej-knap eller en drop-down-menu hen, eller hvad det nu er, han har brug for, og vupti er han klar til at køre. Ude ved brønden kalder Jørgen formularen frem på sin iPad, trykker på ja, trykker på nej og noterer, hvad man skal holde øje med. Og så tager han et billede af, hvor skævt dækslet sad. Og det var det. Jørgen skal ikke tyde sine krøllede notater og bruge tid på at indtaste det hele igen. GPS'en har allerede noteret, hvor han var, og alle data og billeder ligger i databasen. Jørgens chef er glad for den automatisk genererede rapport og har allerede koblet dataerne til økonomisystemet og dokumentsystemet. Med Smart Inspect er han blevet langt bedre til at lægge budgetter og til at forudse, hvornår noget har brug for en kærlig hånd.